Emil, må jeg se din overarm? Ja. Gunsene. Guns. På er der 14 dage tilbage på et 14 dage har vi tilbage. Og hvad er det, der skal ske nu? Vi skal ud og spise i aften. Vi skal ud og spise en god middag i aften, og det er sidste gang, vi skal ud og spise en god middag i hvert fald 14 dage, for så går vi ind i den psykopat-del af træningen. De sidste 14 dage, der skal vi kun spise lyst kød og bedampede grøntsager, og så den sidste uge må vi ikke engang få noget salt. Og vi skal træne, for næste uge skal vi træne 2 gange hver dag. Okay. Og så nu er det intensiv, hardcore business. Vi mener det. Og der er ingen svingkerner. Det bliver ikke noget med lige at tage en lille finger ned i peanut butter krukken og lige smage. Det er mest dig, der gør det. Men altså, det er slut med det. Når jeg har haft min skyr. Det må jeg godt min skyr og banan, ikke? Det må jeg ikke. Vi har haft mit hyr med skyr, som jeg siger. Det bliver hårdere 14 dage her til sidst. Men hvorfor er det, vi gør det? Det er fordi, vi skal tage et billede til sidst, som skal rigtig pænt. Som kommer til at slå tættere på himlen, men Nick og Jay og Burhan ude fuldstændig med længder, hvor man tænker, hvem er de slapsvanse derovre? Niklas og Jannik. Hvem er de 2 nye? Emil Thor og Vestprænsmand. Må jeg lige se dine guns også? Og det er bare lidt hurtigt. Kan vi lige nå at se dem også? Du ser så skør ud, Esben. Du ligner seriøst, du er fra Amager. Hvor de spænder den der syge. Ja, det var også målet at komme til at ligne en bride. Ej, du ser så fucking syg. Fra Amager. Det er jo ikke... Det bliver så pænt, det der. Jeg kan jo ikke kende mig selv. Nej, det kan jeg heller ikke. Nå. Men nu bliver det hårdt. Ja, de sidste 2 uger bliver sindssygt. Ja. Nu tager vi fisk og ingen salt og sådan noget med, og den sidste uge er sådan noget med ingen vand. Du må ikke drikke vand den sidste dag, var ikke noget med det, du skulle? Den sidste dag må jeg slet ikke drikke vand. Og jeg skal til Jylland og optræde, så det bliver helt dejligt. Nu skal vi bade, og så går vi ud og spiser. Nyde den sidste tur på restaurant. restauranten. Madklubben, Admiralgade og have en gigantisk bøf med bourguignon. Det er ikke det. Alla Annebæk. Fedt, jamen god aften.